produkt, hvis der formand. Og tillykke til min kollega, Mr. Manders, for at have fået det her forslag på plads. Det har vist sig at være mere kompliceret end som så, som det ser ud fra begyndelsen. Det glæder mig at lykkes at nå til enighed om denne her tekstilmærkningsforordning, som vil styrke tekstilbranchens konkurrencedygtighed og gavne forbrugerne i form af et større udvalg af nye og innovative produkter. Det er et godt kompromis, som jeg tror også rådet kan leve med. Personligt har jeg ikke i processen lagt skjul på min skepsis over for introduktionen af en oprindelsesmærkning. Derfor glæder det mig også, at vi er blevet enige om en tekst, som kun forpligter kommissionen til at lave en analyse af behovet for oprindelsesmærkningen. Aftalen vil altså ikke lede til indførelse af en obligatorisk oprindelsesmærkning. Jeg vil ikke kunne stemme for en forordning, der forpligter virksomheden til sådan en oprindelseslandsmærke. Jeg ved godt, at rådet har samme holdning, og derfor debatten i går understregede desværre, at kommissær Antonio Tajani ikke deler det her synspunkt. Hvis ikke at det lykkes at undgå det, vil jeg tage kampen op i det her hus efterfølgende. Tak.